Ja, det er rigtigt, som Helle siger. På sidste års kongres, der besluttede vi, at grøn omstilling, det skal også være en sag for Danmarks Lærerforening. Og hovedstyrelsen blev pålagt at inkludere det felt i foreningens principprogram. Og sådan et forslag ligger der nu, altså ændring af principprogrammet. Og til, I har haft mulighed for som kongresdelegeret af et par omgange at forholde jer til de forslag og komme med skriftlige ændringsforslag til dem. Det har været mulighed op mod den ordinære kongres i september. Og der er ikke kommet nogen ændringsforslag. Og vi opfatter det faktisk i hovedstyrelsen som et tegn på, at I er enige i de ændringer, der ligger. Vores principprogram har nogle meget præcise formuleringer, som gerne skulle kunne holde i lang tid. Og derfor så egner vores kongres sig ikke til, uanset om den var fysisk eller virtuel, egner kongressen sig ikke super godt til en egentlig tekstbehandling og forhandlinger om den slags her på kongressen. Så jeg håber, at vi i hovedstyrelsen har ret, når vi antager, at der er opbakning til ændringsforslagene. De ligger, som Helle sagde, i kongresmateriale dokument nummer 7.2. Men udover at ændre i principprogrammet, så lægger vi i hovedstyrelsen jo også op til, at vi agerer og øver indflydelse, hvor vi kan i forhold til den grønne omstilling. Vi kan spille en rolle på flere felter, og der er i hvert fald to områder, hvor vi kan gøre en forskel. Og det er dels som en del af den samlede fagbevægelse, som har betydelig indflydelse på samfundsudviklingen, og dels som fagforening for lærere. Med hensyn til den samlede fagbevægelse, så har den i generationer spillet en vigtig rolle i udviklingen af demokratiet og velfærdssamfundet, og det arbejde har været båret af et ønske om at skabe så gode leveforhold som muligt for medlemmerne. De leveforhold er nu i fremtiden truet af klimaforandringerne. Og jeg håber, at vi sammen med FH og nogle af de enkelte forbund og nogle NGO'er for den sags skyld, kan være med til at sætte spørgsmålstegn ved behovet for den fortsatte eksponentielle vækst som eneste måde at skabe økonomisk bæredygtighed på. Der skal udtænkes alternativer, for ellers så kan det betyde, at vi som samfund skal vælge mellem enten velfærd og, eller grøn omstilling. Vi skal arbejde for socialt retfærdige løsninger på klimakrisen, og vi skal ikke acceptere, at vi enten skal have velfærd og et relativt lige samfund eller standse klimakatastrofen. Det valg er hverken acceptabelt eller nødvendigt. Med hensyn til vores rolle som lærernes fagforening, kan vi samle erfaringer, vi kan give inspiration medlemmerne imellem, om hvordan man i alle fag kan inddrage grøn omstilling og viden om klimaforandringer, og hvad man kan gøre mod dem. At inddrage klima og grøn omstilling i undervisningen i folkeskolen er også at bevidstgøre børn og unge om såvel de udfordringer, vi har fælles, som de muligheder, vi har for at handle. Og bevidstgøre dem om, at de selv kan spille en rolle. I den ad hoc-gruppe, som hovedstyrelsen har haft nedsat for at forberede de her ting til debatterne i hovedstyrelsen, der har vi talt om, at vi er ret vant til at tale om, at vi i folkeskolen danner til demokrati, og vi nu også skal til at tale om at danne til bæredygtighed. Kampen for at standse klimaforandringerne er international. Jeg refererede sidste år til kongressen i Education International, hvor temaet fyldte rigtig meget. Dels fordi mange af de delegerede kommer fra områder i verden, som allerede nu kæmper med konsekvenserne af klimaforandringerne, og dels fordi vi netop spiller denne dobbeltrolle som henholdsvis en del af fagbevægelsen og som fagforeninger for lærere. Vores søsterorganisation i Norge, Utdanningsforbundet, som de hedder, har i mange år arbejdet for grøn omstilling. Og deres formand, Steffen Handahl, sidder i den globale styrelse i Education International. Vi har bedt Steffen om at give en hilsen til kongressen. Hans hilsen blev optaget på video allerede op til den ordinære kongres i september, men indholdet det gælder naturligvis stadigvæk. Og, så jeg vil stille om, eller bede nogen om at stille om til, at vi kan høre, hvad Steffen han siger op fra sin... De arbejder hjemmefra hele tiden op i Norge, så han sidder hjemme i sin hytte. Værsgo, Steffen. Kjære fagforeningskollegaer i Danmarks Lærerforening.
Mitt navn Steffen Handahl, og jeg leder av Utdanningsforbundet i Norge. For 10 år siden hadde vi invitert en historiker til vårt landsmøte, og han skulle snakke om klima og bærekraftig utvikling. Og det han sa, det vekket noe i meg. Hans klare budskap var at hvis vi skal løse klimakrisen, så klarer vi det ikke før fagbevegelsen bestemmer seg for å rydde opp. Det satt seg i meg. Og allerede for 10 år siden begynte vi i Utdanningsforbundet å jobbe med klima og bærekraftig utvikling. Jeg er veldig glad for at dere også har en sak til deres kongress om dette. Det hadde vi på vårt landsmøte i 2019, og vi jobber nå med å sette den politikken som ble vedtatt der ut i livet. Men hva er egentlig lærerfagforeningers rolle i dette arbeidet? Det var et viktig spørsmål for 10 år siden, og det er det faktisk fortsatt. Det er ganske viktig at vi tenker gjennom hvordan vårt bidrag kan være. Og sånn som jeg ser det, så har vi 3 roller. Det ene er som profesjonsutøvere. Vi er lærere som står i klasserom og underviser den neste generasjonen. Vi påvirker læreplanene, vi påvirker hvordan undervisningen er, og vi påvirker tankesettet til den nye generasjonen. Dersom vi skal klare å gjøre jobben vår med en omstilling til et grønnere samfunn, så må vi også som profesjonsutøvere tenke gjennom hvordan kan vi bidra. Og da trenger vi gode læreplaner, vi trenger etter- og videreutdanning, og vi trenger å undervise på en ny måte. Det er vår rolle som profesjonsutøvere. Den andre rollen vi har, det er som arbeidstakere og som parter i arbeidslivet. Vi er med å forhandle frem avtaler som kan si noe om arbeidstid, om reisevei, om hvordan vi organiserer arbeidet vårt, om hvordan skoler og barnehager skal bygges og se ut, og hvordan vi forbruker også gjennom vårt arbeid og som yrkesutøvere. Vi som er tillitsvalgte, vi må bruke den rollen for å påvirke de avtalene vi inngår, og hvordan vi arbeider på jobben. Den tredje rollen vi har, det er at vi er tillitsvalgte i en stor organisasjon som også påvirker hvordan klima og miljø utvikler seg. Vi må rydde opp i vårt eget hus. Vi er nødt til å reise bærekraftig. Vi er nødt til å sette et lite avtrykk på kloden som organisasjoner, og det mener jeg er en viktig jobb. Vi må være miljøfyrtårn. Vi må reise minst mulig, uten at det ødelegger for politikken og for demokratiet vårt. Når dere skal gå løs på deres politikk, så bør dere tenke gjennom alle de 3 rollene. For meg har det vært viktig, og jeg tror for organisasjonen vår, så har det vært helt avgjørende å definere disse 3 ulike måtene å jobbe på. Men det er vanskelig, og det er mange medlemmer som synes det er rart å se lærerorganisasjonene som når vi organiserer oss rundt klima og bærekraft. Men hvis vi skal lykkes med denne omstillingen, så må vi faktisk omstille oss vi også. Vi er nødt til å ta nye roller, kjempe nye saker. Solidaritet har alltid vært viktig for fagbevegelsen. Dette er en sak som handler om solidaritet på tvers av generasjoner. En solidaritet som vi er nødt til å dyrke hvis kloden skal overleve. Jeg har lyst til å ønske dere lykke til med diskusjoner, med politikkutvikling, men fremfor alt med arbeidet dere er nødt til å gjøre etterpå. Tusen takk for meg, og lykke til med resten av kongressen. Ja, mange takk til Steffen.
Og nu fik jeg sagt, at han sad hjemme i sin eget hus. Sådan tror jeg ikke, det ser ud hjemme hos ham. Så jeg tror faktisk, det var nok i Uddanningsforbundets lokaler, han var, da han blev optaget der. Hvis I lige lader mærke til, så sagde han, at der nok er mange, der synes, det er rart, at deres fagforening arbejder med. Og så husk, at det norske ord rart, det betyder jo underligt. Så det var, sådan, det er ikke bare, det var faktisk for at knytte an til det, som nogen måske møder herhjemme også. At der faktisk er nogen, der synes, det er lidt noget side, altså lidt sådan noget overflødigt noget, som måske ikke var nødvendigt, at lærerforeningen skulle arbejde med. Det er også noget, de jo har mødt deroppe, og det var så det, han knyttede nogle argumenter i forhold til. Nu vil jeg lige sige lidt om det kongres vedtagelsesforslag, som hovedstyrelsen har lagt frem, som er dokument nummer 7.1. Og man kan sige, at vi lægger faktisk op til tre områder for handling i den vedtagelse. Og man kunne tro, at vi bare kopierer det, som de siger fra Norge, fordi Steffen han talte jo om de samme tre områder. Men vi havde faktisk lavet vores forslag, inden vi fik Steffens tale ned på video. Så sammenfaldet er nok mere udtryk for, at det er tre helt logiske felter at gå ind og koncentrere sig om. For det første at støtte op om arbejdet med at inddrage grøn omstilling og bæredygtighed i undervisningen fra vores medlemmer. For det andet at påvirke udviklingen på skolerne i kommunerne, nationalt og internationalt, altså klimapåvirkningen. Og så for det tredje at skabe nogle ændringer indad til i vores egen organisation. Vi lægger med kongresvedtagelsen meget op til at give mulighed for, at der kan ske nogle ting ude i kredsene, ude hos jer, for engagerede aktive medlemmer, som går op i det her på kryds og tværs. Så muligheden for at gøre nogle ting lokalt ligger jo i det, at man kan søge penge til at sætte gang i nogle aktiviteter, nogle medlemsengagerende aktiviteter. Vi gjorde selv det i hovedstyrelsen, at vi holdt en temadrøftelse, hvor vi fik inspiration fra nogle oplægsholdere. Der var to forskere fra Klima- og Omstillingsrådet på Københavns Universitet, som satte det danske klimaaftryk ind i en global sammenhæng. Og vi kan hilse at sige, at de 70% reduktion, som der bliver talt om, at vi skal foretage i Danmark, det er overhovedet ikke overbud, når man ser på Danmarks andel af det globale budget, fordi der har vi brugt så rigeligt allerede. Og vi hørte oplæg fra Mads Straub, som er vicerektor på Københavns Åbne Gymnasium. Han har skrevet bogen Hvad nu om bæredygtig dannelse. Og så talte vores egen Mads Tudvad fra LL, og han gav et rigtig godt overblik over aktører på især undervisningsområdet og muligheder for at samle de aktører til for eksempel fælles aktiviteter eller samlende erfaringsudveksling. Så der er masser af viden og inspiration at hente. Hvis kongressen beslutter den vedtagelse, som nu er lagt frem foran jer, så håber jeg, at I i kredsene gør brug af de penge, som I kan søge til at samle medlemmerne og dele inspiration for eksempel til undervisningspraksis, som til det, vi kan gøre som fagforening i forhold til kommuner og medudvalgene, for eksempel i forhold til at skabe grønnere arbejdspladser og aktiviteter i kommunerne, og så også til, hvordan kan vi ændre på vores egen organisation og gøre den så grøn og bæredygtig som muligt. I hovedstyrelsen, der vil vi følge udviklingen, og vi vil gerne give mere inspiration videre frem. Vi ved jo, at virtuelle konferencer og webinarer, det er det nye sort, eller, skal man sige, det nye grønt. Så lad os bruge noget mere af det. Det var min fremlæggelse. Tak for ordet.